En arbejdsløs har ikke mange glæder, og det er meget svært at finde sig en chance. Men ved at gå og søge mange steder, så dyrker man sin skønhedssans. Altså, velkomne her, som går ud om det regner og sneer. Jeg interesserer i alt, hvad jeg ser. Og der er mig, der første klasses Øresundsblå, som man lærte om i skolen fra små, at man skulle stå og klose skilløje på. Det er ikke noget for mig. Næh, Bellevue ved sommertid, når sæsonen den er i sving, der ser en fadet mand tit flere fejlfri ting. Formernes vug, når de løftes let af bølgernes kluk. Det er ligesom alting siger med et suk. Det er ganske pænt. Jeg ved, Kaj Munk er pastor og forfatter. Som pornograf er han en meget anset mand. Men han har øvet valgtryks og rabatter derovre i sit sovende land. Altså, vedkommende her. Det er jo godt, at han kan skrive med mere. Ser man bare bort fra mandens idéer, så er der mig, der er første klasses vedersøsbrud. Det kan altså dreje om for til slut. Men at prække det fra stol, absolut. Det er ikke noget for mig. Naturligvis. En præst har pligter over for sin menighed først. Og tænk, hvad der kunne ske, hvis en mand gik hen og fik tørst. Tager du en pæl, så har fanden dermed taget din sjæl. Er pastoren, så har vinkælder sæl. Det er ganske pænt. Så rendte altså torden skjold af stablen, og man må sige, publikum var glad for den. Vel var den ikke helt historisk fablen, men nordisk film siger, går den så går den. Altså, velkommende her, fandt den bedre end det meste man ser. I moralen og de små ting, der sker, der er mener. Første klasses, her er et værk, der er fuld af kys og kvinder i særk. Lynge ved, hvis filmen ikke er stærk, så er den ikke noget for mig. Men han har også spurgt sig selv, hvad der gør sig i dag. Det er jo ikke bare piger af publikum, de vil have. Med lidt ramassian og replikker med en småsjokkelklang, blandet sammen med lidt fædrelandssang. Det er altid pænt.